Ja, du fars varan. Er du fars varan? Efter den, bassen. Efter den. Så er der lige lidt tal, jeg dyreelsker. Den er ikke helt dum, den mus. Der fik han meget godt fat. Yummy! Nu er den bare smurt en lort. Den bliver nakket nu. Den bliver bukket. Ja, der. Kom nu. Den får tæt, den mus herovre. Prøv at tænke på en puls, den mus der har. Ja. Close up. Du nok flytte over den. Den er der. Den er der, ja. Humiliation. Sjovt, han gider ikke, når de sidder stille. Skal du have en chance? Skal du have en chance? Er det det, du skal? Hvor ydmygende. Små er det i lort. Ja. Han giver den en chance, hva'? Okay, man. Få fremover, så piller alt barken op. Ja. Marke musen. Nej, så siger jeg ikke, det er skidt, mand. Du lige får en rev benet af den der. Finish him. Han prøver bare at sluge den af den. Efter den bassen. Bevæg dig nu, din skodde mus, mand. Sjovt, han gider ikke, hvis han ikke må jage den. Få nu fat i det hoved og knus kranet på den, mand. Det er bare lige hen til stenen og banken. Ja. Sæt på.
Nu er den færdig. Ja. Har du knagt den der? Der røg kraniet. Det gjorde det om der var nakken der. Ja, den er stød nu. Ja, det tror jeg nok, den er. Det syner den frisk på fanden i nakken på den, mand. Det er bare hovedet. Ja. Det er bare knæk. Det skal så meget på YouTube. Brutalis. Det ville være grineren, jeg skal prøve at lægge den, mand. Ja. Se en masse dyr, jeg skal sidde på tårer i øjnene. Ja, og gav nogle kommentarer, du gjorde det. Ja. That's just cruel. Yeah. Hvis der er den video der, det kan godt tage ham lidt tid. Nej, det er langt at passe på. Ej, det var nok dig, der... Var det ikke mig? Eller dig, eller hvad siger du? Det skal jeg lige sætte.